Hej og velkommen til en video. I dag vil jeg vise jer, hvordan man skifter jeres sigte på våbne. For eksempel en assault-rifle, nogle pistoler og alt den slags, knivene. For eksempel sådan her, ikke? Og ja, det vil jeg vise jer, hvordan I gør. I går ind i options. Så går I ind under niche. Så er der hernede, hvad jeres sigte på er. For eksempel hvis den skulle være grøn, gul eller blå. Man kan også vælge den her type. Very nice. Og så er der sådan en her. Og så den jeg bruger, som jeg synes er rigtig god. Det er rigtig simpelt og ja, virkelig nemt. Det er faktisk det eneste. Men så vil jeg lige vise jer, om det rent faktisk virker, for ellers vil det faktisk være en troll. Det gør det, som I kan se. Så ja, det var alt for den gang. Håber I kunne lide videoen, og I kunne bruge den til noget. Hej.